Det kommer vi mange til. Det kommer vi på. Så det du siger, det er, at den ikke siger, kommer jeg ikke sådan her ud. Jeg må ikke have den her t-shirt. Men I skal spære om at forlade Tivoli, fordi det er altså sådan måske regler, ikke? Det er jo helt sygt. Det er helt sygt. Det kan godt være, at du synes, det er helt i orden, jeg synes det. Men hvor er grænsen? Det er den, jeg har lyst til. Vores herre med det politiske budskab, han vil meget gerne snakke med en voksen. At man ikke må have den her t-shirt på, når man er herinde? Ja. Det er korrekt, fordi vi ønsker ikke i Tivoli at have politiske budskaber fra vores tøj fra vores gæster. Okay. Er det et problem, eller hvad? Ja, det synes jeg da, det er et problem. Ja. Men er det lige præcis det her ene politiske budskab omkring, omkring Israel eller hvad? Ja. Men er det et problem for dig at vende trøjen om, eller få en anden trøje på det snart? Ja, det er et problem. Okay, godt. Det har jeg ikke lyst til. Nej. Jeg undersøger lige mit bagland, hvad de har holdning til det også, så vi bliver enige om en løsning på det. Jeg har tjekket med vores pressevagt, og vi kan også henvise til vores haveregulativ også. Agitation og politisk propaganda, det handler jo om, at man skal indstille og demonstrere. Det er jo ikke det samme som at have et budskab på sit tøj. Det er sådan, vi fortolker det. Det er ikke sådan, som det danske ord agitation skal opfattes. Det er politisk propaganda. Men der står også i vores haveregulativ, at det er op til os at fortolke på det til vores egen fordel. Og det er sådan, vi gør det. Sikker på, at det er den pressedækning, I godt vil ud af det her? Nej, ja, det jeg tænker, det vi gør i aften, så vil jeg gøre det, at vi vælger at lade bære den trøje, som du gør. Og hvis der er nogle gæster, der henvender sig til os, og de har et problem med det, så vil jeg træffe beslutningen derfra.